Jeg hedder Michael Kofod, jeg er glaskunstner, og jeg udstiller i Galleri 3G, som jeg også er medejer af. Jeg laver jo glas, og formålet med glas, det er, at det skal skabe glæde. Det skal simpelthen være smukt og skabe glæde til almindelige kunstinteresserede mennesker. Det prøver jeg så at opnå via fire forskellige ting. Det handler om strukturen i glasset, det handler om farverne i glasset, det handler om glassets form, og så handler det lidt om transparens eller gennemsigtigheden i glasset. Hvis vi tager sådan en som den her, så er den nok et meget godt eksempel på det hele i virkeligheden. Fordi strukturen i glasset er det første, som jeg arbejder med. Jeg skaber noget glas, der har den struktur, som man kan se her, med forskellige farver og noget dybde, så der faktisk er strukturer i flere lag i det glas her. Farverne, der arbejder jeg meget med, at det skal være klare og helt rene farver. Og nogle gange, så blander jeg selv noget glas for at skabe de farver, som jeg godt vil have. Og det er faktisk tilfældet her, hvor nogle af de der nuancer, der træder frem her, de farver, som jeg selv har skabt. Der er også lidt dybde i det, så man kan faktisk godt se, at der ligger flere lag strukturer i det her. Det er den her gennemsigtighed, eller de her små 3D-oplevelser, som jeg prøver at skabe også. Og den sidste ting, jeg bruger for at skabe mine resultater, jamen det er formgivningen af det. Det er fasongen, hvor det her det selvfølgelig er lidt specielt i forhold til så mange andre ting. Teknikken, som jeg bruger, det hedder omformet glas. Det betyder, at glasset det bliver formet ved hjælp af tyngdekraften i ovnen. Jeg har ikke andre ting til at forme mit glas. Når jeg laver et lille fad som det her, så er det sådan set forståeligt nok, fordi at der lægger jeg glasset ind, som er fladt på en keramikovn eller en keramikform, tænder ovnen, og så smelter det ned i formen, og så får det den her fason. Så her er det nemt nok at forstå, at tyngdekraften kan give den fason, som jeg ønsker. Jeg laver også nogle gange ting, der er sådan mere skulpturelle. For eksempel den her, som jeg kalder svanen. Den er også formet alene ved tyngdekraftens hjælp. Men det kræver noget mere planlægning, og det kræver en noget mere spidsfindig opsætning i ovnen, hvor jeg arbejder med ståltråd og arbejder med keramiksøjler. Og så bliver det faktisk smeltet flere gange. Det bliver formet flere gange, fordi jeg kan kun forme det én vej, og det er nedad med tyngdekraften. Så det bliver formet, køler ovnen ned, glasset bliver vendt, hængt op på en ny måde og bliver formet. Det her det er blevet formet over tre gange for at skabe det her resultat.